åben på mig i aften. Det gør han altid. Det skal du ikke gøre i aften, så piller vi dig ned i prædikestolen. Men han er et opmuntrendes mand, og han er skyld i, at rigtig mange ting sker og lykkes, fordi han giver sig 100%, og det har han altså gjort, siden han kunne lære at binde et slips i Åben Kirke Herning en gang i 80'erne, way back der. Men velkommen til at forkynde, hvad Herren har lagt på dit hjerte. Og så håber vi en dag, at vi også får lov til at møde hans kone. Det er altid ved enhver mand, der er det bedste ved en mand, det er altid konen. Det har I til gode, men det finder jeg ud af en anden gang, når hun får tid til at være med. Men velkommen så, og kom op og være med at tale. Ja. Det var en voldsomt flot indledning her. Tak, Gert. Jeg må ikke sige mere til ham. Jeg kan sige med det samme. Det der med at være skyld i, det er der kun halv sandhed i. For det er godt, at man opmunder mennesker til at gøre noget. Men dem, der har handlet på det, det er jo dem, der er totalt ansvarlige for det blevet til noget. Så allerførst, noget af den største glæde, vi var her sidste gang, det var at se frugten af sådan et møde, at folk de handler på det og træder ud i tro. Så er det rigtigt, at man kan opmuntre folk til at gøre noget, men jeg vil sige, for min del er det vigtigste, det er ikke, at jeg får sagt en masse ting, men det er, at mennesker, de oplever, Gud taler til dem, og så de handler på det. Og hvis så jeg har haft en lille brik i det, eller en lille ting, jeg har sagt, som har gjort det, så sender jeg meget gerne æren videre. Jeg er bare glad for at give det brugt. Og det er egentlig mit hjerte også at være her i aften. Jeg vil gerne, bare sådan helt fra starten af, jeg har været med siden Gert kommer til, i startet Grow Up. Allerede en af de første gæsttaler, der betroede han, jeg kommer til og møde den lille flok. Jeg husker, der var væggen, vi var noget længere den vej nedad. Så en lille flok hernede. Og så kan jeg forstå, at I vil presse ind i det her lokale igen i aften, fordi I plejer at sidde derude. Men jeg var her også sidste år, og jeg faktisk tager den ind i år og giver mig at komme her og følge udviklingen. Og så synes det er rigtig udfordrende, fordi at du ved, var det bare en gang, man har været her, så kommer man til at tale den budskab, man synes, den er god, den her. Problemet er, hvis man kommer igen og igen, så kan man ikke bare sådan komme i en eller anden favoritprikken, og så fyre den af igen, fordi der var her sidste forgang, og tænker, det har han sagt før. Så det er en udfordring, at man bruger mere tid på at forberede sig. Men jeg har en udfordring mere, når gælder Grow her i Grindsted, og det er, at jeg ved, at I er nidkær, og I er seriøse, og I brænder for, at Gud han skal gøre noget på det her sted, og I får mange taler her forbi, giver han putter rigtig meget energi i det selv, og investerer i jer, og det vil sige også, at I er rigtig godt vant, og det vil sige, at når man kommer hertil, så kommer man ikke bare ligesom, og kan man finde på enkelte vidnesbyrd og et skrift, der hænger godt sammen, og så opmunder jer, men jeg har faktisk været udfordret, siden Gert spurgte, når jeg kom, for jeg vidste bare, at den her aften her har en betydning for nogle af jer. Den her aften er ikke bare en almindelig fredag aften, hvor du ellers skulle have siddet hjemme og se vild med lands, eller have rendt rundt nede i byen, eller gøre noget helt tredje. Jeg tror, du er her med i aften med et formål. Og jeg har bedt Gud om at bruge mig i aften til at tale et budskab til dig, som kan vende op og ned på ting. Gert skrev til mig i går, lige glæder at se dig i morgen, og jeg sagde, lad os tro Gud for, at han kommer til at tale styrke i aften, og han kommer til at udfordre mennesker. Og det var min bøn, at mange af jer må blive styrket i jeres tro i aften. Og nogle af jer vil også blive udfordret til at gøre noget ved den tro, som er inde i jer. Og den her prædiken i aften har jeg kaldt, hvor har du rettet dit blik? Og vi skal starte med at læse ud fra Hebræerbrev, så du har din bibel med, så vi... Bare lige starte med lige at læse et skrift, eller et par vers, som handler om aftens budskab. Og så tror jeg, at jeg begynder til at bruge det her budskab. Jeg tror, at du ved nogle gange så, det der er sjovt at på møde, ikke? Man kan sidde en flok mennesker her, og man måske kender sidemanden, eller ham, der sidder foran, og så går man ud i caféen bagefter. Og nogen siger sådan her, det var en god aften, og andre synes, det var bedre sidst. Og nogen bliver siddende tilbage, fordi at helgen arbejder en, eller har virkelig talt et budskab, som... Der var mere i det her, end bare lige en bemærkning. Men du ved, Gud har ikke personsansigelse. Det er ikke sådan, han tænker i aften, nu vil jeg lige sådan, dig dernede og de to derovre, nede på den bagerste, det er jer, jeg lige i aften vil gøre noget specielt for. Guds hjerte er for alle, også her i aften. Og ordet i aften går ud, og det er op til jer at tage fat i det, og lade det arbejde i jer. Det er det, for eksempel Kasper sidste gang, da du skrev til mig, at du handlede på budskabet, og takket, fordi du sagde det der, og gjorde en masse ting. Jeg tænkte, det var helt vildt, altså, hvad du ikke får sat i gang. Men du var bare en ud af en mængde, der sad den aften her. Andre har responderet på ting, har taget ud at rejse, har gjort ting på
på grund af, at nogen har forkyndt, på grund af, at nogen har udfordret. Nogen prædiker om helbredelse, andre Gud lægger hænder på. Jamen, ord var jo til alle, men der er nogen, der handlede på det. Og jeg tror, det er op til os i aften at tage ordet til os og forhåbentlig sætte noget handling til. I Hebræerbrevet kapitel 12 skal vi læse to vers, som skal danne rammen for aftens budskab her. Der står sådan her, jeg har taget Bibelen med på hverdagsdansk. Nogle gange synes det bare, den er rigtig god at lige at supplere ens læsning med, eller få andre vinkler på. Allerførst vers 1, der står sådan her, hvilken mægtig skare af trosvidner, vi har her omkring os. Og det er en god start, bare omkring jer. Hvilken herlig skare, der er her i aften, af trosvidner. Jeg kender flere af jer, og jeg ved jeres liv, og jeres vidnesbyrd, og jeres tro. Der er en masse herlige ting at sige. Der er også mange, jeg ikke kender. Men jeg tror på, at Gud, der er en skare i aften af folk, som er et vidne, af folk, som har tro i deres hjerte. Og så står der sådan her videre. Så lad os derfor kaste alt det bort, som har tynget os. Og så synden, som så nemt vil gribe fat i os og holde os tilbage. Lad os med udholdenhed gennemføre det løb, som ligger foran os. Og rette vores blik mod Jesus, som både har åbnet troens vej, og også vil føre det til troens mål. Det var en masse fine ord, det her. For mig er der tre enkle ting, du skal tage med for i aften her, for det budskab. Han opmunder os til, allerførst ikke at lade os blive fanget af alle de ting, som i vores hverdag så nemt kan tage vores opmærksomhed. Alt det, der kan være synd, alt det, der kan være udfordringer, alt det, som kan prøve at tage fat i dig igen og igen. Det første, der står her, det var, lad dig nu ikke blive fanget. Lad dig ikke give opmærksomhed. Alt det, der holder fast i dig. Nummer to står der, men i stedet for, så ret dit blik imod Jesus. Der står i en gammel oversættelse, mod troens banebryder og fuldender. Men der står, i stedet for at være optaget af os selv, af vores synd, af vores egen kom til korthed, alt det der vores hverdag, vi kan kæmpe med, så siger en ret dit blik imod Jesus. Og så står der, fordi han har åbnet en vej. Han har sat et mål at tro foran, og han vil fuldføre det. Den her aften her, der skal vi tale omkring, at du skal få rettet dit blik imod Jesus, og ikke bare på dig selv, og din egen komme til korthed, og din egen udfordring igen og igen. Jeg tror, at Gud har kaldet den her kirke, den her ungdomsgruppe, og dig til at gøre fantastiske ting. Jeg husker, en af de første budskaber, vi talte om det, det var, det handler ikke på ham Grow, eller Vestermarks Kirken, eller jer, der sidder her, 60-70 unge. I er bare en lidt del af det, Gud har tænkt at gøre ud fra det her sted. Men hvis han kan fange vores blik, og han kan fange os i, igen og igen, alt det vi kæmper med, alt det vi er optaget af, vores synd og vores elendighed, og alt det, der ikke fungerer for os, og vores mindreværd og vores fordømmelse, og alle de ting, han siger, lad nu ikke dit blik være på det. Men i stedet for, have blikket rettet imod Jesus. Amen. Imod frelseren. Se opad. Du ved, jeg, da jeg forberedte mig, tænkte sådan her, okay, fjenden vil gøre alt for, at vi kommer til at se indad. Altså, vi bliver endnu mere, som at kigge i et spejl, og vi ser bare alt det dårlige ved os selv. Alle vores fejl, vores mangler, vores komme til korthed, der står endda synden. Og du ved, jo mere vi kigger på det, jo mere jeg kigger på det, så får jeg ikke gjort nogen ting. Så vil jeg ikke tage afsted her i aften, vi har ingenting at dele. Hvis jeg bare så kigge ind i et spejl af min egen komme til korthed, så skulle jeg aldrig køre afsted i aften. Men jeg er nødt til at rette mit blik opad imod Jesus Kristus. Imod ham, som har givet alt liv, alt tro, alt håb. Ret op imod ham og have mit blik på ham. For når jeg har det, så sker der noget. Så får jeg udsyn. Så bliver der sat et mål for øje. Så bliver der banet en vej til. Så får jeg tro for, hold det op, der kan ske noget her i aften. Gud, du kan gøre noget til Grow på det her møde den her aften. Fordi vi retter vores blik imod dig. Og så meget enkelt. Fjenden vil gøre alt for, at dit blik bliver rettet indad. At du bliver så nemt opfanget af de ting, som du går og kæmper med. Alt det, der fordømmer dig. Alt det, du har med i din bagage om barn og hver lort. Alle de ting, det vil han meget gerne, du har dit fokus på. Hvis du har det, så kigger du nedad. Du bliver navlebeskuende.
Du har ikke ret meget fokus på ham, du har ikke ret meget fokus på andre, for det handler bare om dig og din lille verden. Og når du tænker på alt det, du skal gøre, kom med på missionstur, tag med på en kristen konference, vær med til at række ud til byen, så med det samme bliver du mindet omkring alle de ting, som er dårlige, som er skidt, som trækker dig ned, og det er fjendens taktik. Derfor siger han det her vers her, derfor lad dit blik være rettet imod Jesus. Jamen, hvad betyder det helt bogstaveligt? Nogle gange så må du løfte dit blik, og så må du se fremad, se opad, se hen over din egen kommende korthed. Midt i, at du har din kamp, og din svaghed, og din synd, og din fordømmelse, midt i, du kæmper med ting, så se fremad og se opad imod Jesus. Og hvis du gør det, så vil han sætte et mål for din øjne. Det vil vi tale om i aften. Jeg kommer ikke til at tale ret meget omkring din synd og elendighed og kigge indad. Det er bare for at vise dig et billede på, at det handler om, at vi kigger opad og vi kigger fremad. For det er der målet, den åbne vej, troen, mulighederne, alt det, han gerne vil gøre med jer her i Grow, det ligger der. Jeg er nødt til at nævne det første, som står her. Lad os ikke blive opfanget af alle de ting. Synd og elendighed og kommens korthed og fordømmelse og forkastelse og jeg magter ikke, jeg kan ikke, og jeg har også gjort det, jeg har også set på det. Prøv her. Vi må løfte vores blik og rette det mod ham. Om ikke du husker andet efter i aften, så har det med dig. Lige med hvad du står i lige nu i dit liv, så ret dit blik mod Jesus. Måske kender du ham ikke engang. Måske er du en frafalden. Måske er det langt siden, du overhovedet bare har turde læse i Bibelen, eller bare syg med på et tilbedelseskor, fordi du kan mærke, der er noget i dig, som bare vil holde dig fanget. Jeg er opbrudende i aften til, om så bare når du er alene derhjemme, ret dit blik imod ham. Giv ham dit fokus. For når du gør det, så begynder han at åbne dine øjne, så du får mere at se på end bare dig selv. Og din egen lændighed begynder at sætte, der står det her, et troens mål. Han vil åbne en vej. Og hele prædiken i aften handler om det sidste del. At han åbner en vej for jer her i Grindsted. Han åbner for dig en personlig vej, som handler om et mål for at nå andre mennesker. Som handler om, at ikke indad, og jeg burde også, og den synd, jeg har kæmpet med. Men han siger, nej, ret dit blikket med mig. For jeg har nogle andre mennesker, mit hjerte brænder for. I den her by, i det her land, på din skole, på dit sted, der er mennesker. Men du ser dem ikke, og du hører ikke deres smerte, fordi du er så meget optaget i dig selv og i din egen kommende korthed. Du prøver så meget i din egen kraft at holde synden på lang afstand. Men fjenden, han ved udmærket godt, bare én lille ting. Så igen, så er du nedadbøjet og fordømt. Jeg burde også. Og du prøver at tage dig sammen igen. Og det går godt i 14 dage, det går godt i 3 uger, det går godt i 2 måneder. Men jeg ved bare et skub, så er man ned igen. Og det er fjendens taktik. Men jeg står her, vi skal rette vores blik imod Jesus. Men det stopper ikke der. Du har også mennesker, som hele tiden bare har kun rettet deres blik mod Jesus. De er kun sådan nogle himmelvendte øjne, og kommer kun i ting, som kun handler om ham. Der er ingen udsyn, der er ingen perspektiv, der er ikke sat et mål til at nå andre mennesker. Og det er godt kan lide ved det her sted her. Det er, jeg ved, ikke bare samlet for at have en lille kristen klub her. I ikke bare samlet her, fordi verden nu, den er så hård og så ond, og der er så meget synd og urenhed, så nu vil vi samle en lille gruppe kristne her, så vi tilbede. Nej, det er ikke derfor, jeg er her. Jeg tror, jeg er her for at blive udrustet i det kald, som I har i jeres hverdag. Jeg tror, I har i aften for at blive opbundet til at nå de ting, Gud har lagt for jer. Jeg vil gerne prøve at igen forstærke linjen, der står her omkring det her, vi kalder til, at der er et løb. Lad os med udholdenhed gennemføre det løb, som ligger foran os. Prøv at høre, hver eneste af jer er i gang med et løb. Det går, hvor du tænker, i øjeblikket, der går jeg, eller bakker, eller sidder stille. Det ved jeg ikke, hvor du er hen i øjeblikket. Men lige meget hvad, da du responderer på kaldet til Jesus, så ja til ham, så bliver i dig lagt en GPS-rute, noget som Gud har bestemt, en destiny, en bestemmelse, et formål, en løbebane, som fra det øjeblik, til den dag, du ikke er her mere, så er der et mål forude. Det gør, hvad du tænker, de sidste par år har kun næsten været en vandring, eller et skridt frem og to tilbage, men du er stadigvæk på en løbebane. Og det er også det, fjendens, han ved umærket godt, kan han få fokuset væk fra målet, løbet, og komme fremad.
Men du stopper op og kigger indad og bliver navlebeskuende og sætter dig ned og går lidt tilbage. Og nej, det går nok alligevel, fordi at synden og kampen og udfordringerne og alt det, der tynger mig, det er hans taktik. Men jeg er kommet her for at minde dig omkring, du er en del af et løb. Gud har lagt ned i dig en bestemmelse, en destination, en ting, du er kaldet til at nå. Og jeg vil helt at sige, det er der kamp omkring. Fjenden vil gøre alt for at få dig ud af kurs. Han gør alt for dig til at bakke tilbage. Han gør alt for, at du stopper op og ikke gør det, som ligger i dit liv. Fordi han ved, kommer du først i gang med den løbebane, så bliver du uopstoppelig. Så bliver du sådan en person, der kommer til at gøre så kæmpe en forskel. Og ikke bare løbe dit eget løb. Kommer til at opmuntre andre til at løbe. Kommer til at opmuntre andre til at gøre det, de er kaldet til. Og 1 meter 2, 2 meter til 4, lige pludselig i 8, lige pludselig vokser det. Det er ikke bare 1, 2, 3, 4, men det multipliceres. Det forøges. Jeg var opmuntret sidste gang til at gøre en forskel. Men jeg har ikke troet sådan som Kasper, du tog det her, og lige pludselig var på TV2 og diverse medier og nyheder, og man tænkte, hvad har manden gang i? Jeg var bare opmuntret til, at jeg må gøre en mit lille del. Men du tog den langt videre. Og andre blev opmuntret og tænkte, Kasper, jeg så nogle af de folk, der skrev til dig på Facebook omkring, at den tro, du havde, og hvordan det smittede af at se dig handle på det. Du ved, hvis jeg bliver besmittet og kan besmitte dig, og du kan besmitte andre, og folk tænker, vi må gøre noget. Vi kan også række ud derover og hjælpe mennesker i vores egen by. Og lige pludselig, så bliver vi farlige. Fordi vi vælger ikke bare at sidde her, holde tilbage og tænke, vi har det svært for tiden. Men lad mig tænke, det jeg bliver betroet, det løb, der ligger foran mig, det vil jeg fuldføre. Så jeg vil gerne, at du skal vide en ting, det er, at du har et løb foran dig. Der er et løb, du er allerede i gang med. Og det er vigtigt, at du retter dit blik imod Jesus. Så både står, han er banebryderen, det siger, han baner vejen, og der står også i det sidste del, han er fuldenderen. Så længe du har ham med på holdet, så er du på den sikre side. Der bliver både banet en vej, og løbet bliver også fuldendt. Og det er jo det fantastiske. Jeg kan opmuntre dig i forhold til det med at løbe. Det er ikke, hvor mange løber. Hvor mange sådan løber rent fysisk. Er nogen, der har løbet en maraton? Nej, nogen, der løber hver uge. Stykker henne. Er nogen, der gerne vil løbe noget ofte, men synes, det er svært? Rigtig mange hænder. Er nogen, som har fundet ud af, når man løber sammen med en anden, så bliver det nemmere? At når man har en aftale, yes, at vi skal løbe sammen. Jeg er en af de personer. Jeg synes, det er svært, at man skal løbe alene. Men har man en aftale, har man en forpligtelse, har man en at løbe sammen med, har man sat sig et mål, vi skal løbe de her x antal kilometer, eller den her distance, den her uge, eller næste gang vi mødes, så er det nemmere. Hvorfor? Fordi der er en forpligtelse. Man ikke er alene. Man deler kampen og udfordringen sammen med nogle andre. Det her er ikke bare noget praktisk med at løbe. Det er også en åndelig sandhed. Hvis fjenden kan isolere dig i dit eget løb, så løber du hurtigt træt. Du giver hurtigere op. Vi burde løbe i morgen, men det er bare kun dig, der har bestemt det. Så nej, jeg bliver hjemme. Der er ikke nogen, der bliver. Altså, du har ikke lovet det til nogen. Men ved du, at din kammerat, han venter på dig kl. 10 nede ved parken, eller jeg ved, at vi skulle mødes med løbeskoene på. Så det er ikke bare dig selv, du kæmper med, men du ved også udmærket godt. Han er klar. Han venter. Jeg er nødt til at gøre det. Prøv det løb, du kalder til at løbe. Så du ikke løber alene. Løb det sammen med andre. Den skole, du skal nå, de kammerater, du gerne vil nå, det her grow-arbejde. Det er derfor, jeg elsker, at I gør det sammen. I mødes, I spiser sammen. I opmår hinanden. I laver en der cellegrupper nu. For opmår hinanden i den løb, i den vandring, i den tro, I har. Det er noget bibelsk. Jesus gjorde det samme. Han er disciple. Han spiste med, han kaldte med sig. Han løb sammen med, han vandrede sammen med. Hvis de havde været alene, mange af dem, så havde de aldrig fuldført deres løb. Hvis jeg skulle være alene, havde jeg aldrig nogensinde gjort ret meget. Nævnte min kone, for jeg vil sige mig det samme. Hvis ikke jeg var gift, hvis ikke jeg havde Lisbeth, så ville jeg godt pakke sammen. Der er rigtig, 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 rigtig mange ting, som aldrig nogensinde viser noget. Jeg ved ikke, men jeg om det er det samme. Jeg ved ikke, du havde din kære kone på din side. Okay, du ved, så er det her. Er hun stadigvæk, eller hvad? Hun sidder måske ude bagved. Vi er jo forskellige der. Men jeg tror helt sikkert, at det er bare at være to, gør rigtig, rigtig meget. Hvad vil jeg sige med det her? Jo, forpligtelse til hinanden. Det, at vi løber sammen. Det, at vi opbruger hinanden.
når du har lyst til at bare kigge indad, og du er deprimeret over din egen kom til korthed, over synd, over kampe, så er din kammerat ved siden af dig og siger, come on, vi skal til Grow-møde i aften. Come on, vi involverer os på missionssøndagen. Kom, vi skal på missionstur. Der er der ting på det, ja, det skulle vi gøre, dengang du havde en god tid. Men lige pludselig så bliver du opfanget af det, der står her i kapitel 1. Fjendens strategi. Lynhurt får du blikket væk fra missionen og opgaven og alt det drømmene, I skulle gøre sammen. Så bliver det bare alle mulige dårlige ting. Så bliver sådan en nedadgående spiral. Og det, der sker, det er, at du får fokuset væk og tænker, ej, jeg burde også droppe missionsturen og bruge pengene på noget andet. Og ej, der er ingen grund til at sætte på fredag på The Grow, fordi at, ja, det er også svært at stå og svømme på sangene, for jeg har det faktisk ikke så godt for tiden. Du ved, går du på den der indre dialog med dig selv, så er du isoleret, så har fjenden, han har, yes, jeg har dig lige på kornet, for du står for dig selv. Men har du nogen at dele det med? Nogen at løbe sammen med? Nogen, du tænker, det her, det gør vi sammen. Så er du stoppelig. Fordi dine venner og kammerater vil med sammen sige, det der, det er en løgn. Det der, kom op på hesten igen. Det der, vi skal afsted. Det der, du ikke tager ind over dig. Lad os bede sammen. Lad os tro sammen. Det der, det er bare en tanke, der har sat sig. Der er ikke nogen fordømmelse. Stop med det der. Gud, han har sådan et kald over dig. Jeg ser, hvad han gjorde i dit liv igen og igen. Og så bliver du mindre om igen. Hvad sker der? Du får dit blik rettet imod Jesus, imod hans ord, imod hans løfter, imod alt det, han kalder dig til. Vi er ikke kaldet til at løbe alene. Du er ikke kaldet til at løbe alene. Derfor er jeg glad for at være med i Grow. Også jeg, der kommer fra andre kirker i. Jeg har fulgt Ølgod kirken i flere år. Philip og Rebecca og andre, der sidder her i aften for Ølgod af. Tidt ser I bare sådan en lille flok mennesker derude fra. Og de giver tænke, helt ærligt, hvad skal de blive til? Og man kan net få blikket væk fra visionen, fra drømmene, fra alt det Gud har lagt hen til jer. Men jeg har set, hvad det har gjort for jer at blive koblet sammen med nogen som Gert og de folk, der er her. Jeg har set, hvad det har gjort. Jeg kan se det på jeres liv, på jeres tjeneste, på jeres Facebook-opdateringer, på det, der sker omkring jer. Fordi I har fundet nogen at løbe sammen med. Nogen, som I kan sætte mål sammen med. Jeg har vidst, at jeg strømmer omkring missionsture. Bare det, at se jer afsted i sommer derude. Fantastisk. Men du ved, I kunne bare besidde tilbage og tænke, vi er jo ret mange, og det er også bare vildt svært, og det er måske også bare nemmere bare at stoppe, og ja, okay, og selvfølgelig min far er præst, men alligevel, jeg kan jo gøre, hvad jeg vil nu, og jeg er jo gammel nok, og jeg burde også. Prøv alle de her ting. Det er bare en indre dialog, en indre kamp, og det er fjendens strategi. Men der står her, lad dig derfor ikke indsnøre, indhylde, lad dig ikke på nogen måde blive trukket ned af de ting, men i stedet for ret dit blik. Jesus, løfterne, troen, kirken, drømmen, visionen, alt det han er. Hvorfor? For så er der et mål. Så har han åbnet en vej. Så har han sat et mål for dit øje. Mennesker, som ikke fuldfører noget, er tit mennesker, der ikke har et mål. Mange har gode intentioner, har gode ønsker om noget, men ikke der er et mål, så det er rigtig svært at score. Når ikke der er et eller andet sted, man skal hen, så det er rigtig svært at nå frem. Der står her, at han vil sætte et mål for dine øjne. Der står, at han vil åbne op en vej, så du når troens mål. Wow, det er jo fantastisk. Tænk så at nå et mål med din tro. Gud har lagt en bestemmelse ned i jeres liv. Og det handler om, at du skal nå et mål. Derfor har han skabt dig og sat dig på den her jord. Det er med et formål. Han har indkodet en GPS-destination ned i hver enkelt en af jer. Om ting, I skal fuldføre i jeres liv. Jeg tror, jeg nævnte det her for 2 gange siden, jeg var her. Men i aften, hvor mange af jer kender Philip Hylgaard? Jørgen Hylgaard kender I mange af jer. Hans søn Philip, han taler i Randers i aften op ad Skywalk. Han er lige hjemme i øjeblikket på sådan en lille kort rejse her. Philip har jeg kendt, siden han var 6 år. 5-6 år. En lille, lyshåret, hvid gut, søn af Jørgen. Render rundt og masser spiller op og gang i ham. Men du ved, Gud har lagt en bestemmelse ned i den lille unge gut. Helt tilbage til, vi rendte rundt, og vi var med i kirken i Brande fra starten af. Jeg fulgte ham i børnearbejde, teenagearbejdet, ungdomsarbejdet. Vi fik ham med på de første missionsture til Rusland. Der var han 13 år, tror jeg, 12-13 år. Fyldt med ballade og krudt. Vi havde ham på træningsskole også tid. Og helt så vidste jeg bare, at den dreng, den gut har en bestemmelse. Der er en destination, der er noget, han skal gøre.
som er langt ud over, hvad jeg kan gøre. Langt, langt mere. Og jeg blev sådan glæde for mig, da han valgte at tage på bibelskole, tog til Australien og var der i nogle år. Og lige pludselig hørte jeg bare, at Gud havde givet ham en drøm, en vision om, hvad han skulle gøre. Mange gange har jeg måske hørt omkring det, han var kaldet til at arbejde med det her human traffic, altså A21, at det med at redde kvinder, som bliver brugt som slavehandel i sexindustrien i dag. Og jeg tænkte, okay, en ung single gut rejser til Europa for at arbejde noget af det mest værste sted. Altså en gut, der virkelig havde det bedste håb, drømme, fremtiden, og kunne få en god uddannelse og et fedt job og rigtig sådan en god gut. Han vil arbejde med sexindustrien, med slavehandel, og få det der ud af verden, altså få nogle, køre nogle retssager mod dem, som driver det, og få nogle, hjælpe nogle kvinder, men det ville han gerne gøre. Og efter 2 år, så blev det ringet op. Han har gjort en masse ting, og han, jeg husker, at i jul, jeg mødte ham, så sagde han, Søren, nu orker jeg ikke mere. Jeg er så tæt på at stoppe og give op. Det er bare, det kører ikke. Jeg orker ikke mere. Jeg tror, jeg stopper efter juleferien og ringer til de ledere, vi er ansat af, og siger, at jeg er færdig. Vi snakkede op, og han sagde, come on, Philip, du kan gøre det. Giv det din chance mere, og find nogen at løbe sammen med. Du skal ikke stå for meget alene. Altså, det samme ting, vi taler om her i aften. Så husker jeg, mødte hans mor, og hun var sådan helt hen op over hovedet der. Har I hørt det? Har I hørt det? Hvad er der? Philip blev ringet op fra Det Hvide Hus. Hvorfor noget? Ja, de har ringet fra Det Hvide Hus. Han skal komme, de vil flyve ham til Washington. Han skal møde Hillary Clinton. De rejser på CNN og blive kåret som årets helt i verden for hans arbejde med menneskehandel. Jeg var sådan en, nu, det er nok noget af det vildeste, jeg har hørt det her. Altså, siger de at ringe? Ja, de fløj ham ind. Og jeg så direkte, jeg sad på CNN. Der stod vores tidligere præsident for USA's kone Hillary, udenrigsministeren, og gav håndtryk og hero of the year. Og jeg tænkte mig, Philip, den lille gut på 6 år, vi havde med børnearbejde og træningsskolen og missionsturen, og ham, der var så tæt på at quit og stoppe og ikke orkede mere. Og du ved, varmer det bare, det selvfølgelig var de skulderklapper for det her, men han er bare fortsat videre. Flere lande, flere medarbejdere, flere mennesker, de redder nu. Og i aften, der taler han, at vi render sig op under folk og unge til at bare koble sig på, støtte op omkring det. Og jeg er bare stolt over sådan nogle mennesker. Men du ved, Philip er ikke anderledes i forhold til dig. Det er ikke sådan, at Gud han tænker, at nu gør jeg noget spildt ud af ham, fordi han er også barn af en prædikant, altså en rigtig, rigtig kendt prædikant. Så du ved, det er derfor, han bliver noget specielt. Nej, det er ikke noget med det, jeg gør. Philip responderede. Han tunede sig ind på den GPS, der lå inde i ham. Valgte at tage på en bibelskole, valgte at koble med, hvor der sker nogle ting. Så Gud, hvad har du kaldet mig til? Hvad skal jeg gøre i mit liv? Og han satte handling på. Og folk ude i verden begynder at anerkende, begynder at se, her sker der noget. Så sågar folk i de højeste stillinger fik øje på det. Nu bruger jeg bare Philips eksempel, men inden for at gå hen mod dig. Det er på præcis samme måde. Folk kommer til at lægge mærke til dit løb, dit kald, det du er kaldet til at gøre. Når du kobler sammen med nogle mennesker, og løber den bane, løber den vej, når det mål at tro, han har lagt foran dig. Og det er mit hjerte for Grow i Grindsted. At hver eneste en af jer finder ind på den løbebane, som Gud har kaldet jer til. Og ikke lade indhylde alle fjendes strategier omkring at trække jer ned i jeres egen synd og elendighed og fordømmelse og komme til korthed. For det er hans taktik igen og igen. Og det er ingen sejr, du vinder en gang for altid, og så er den altid vundet, og så er den bare yes. Det er en stadig kamp imod dit sind, imod tanker om opgivenhed, imod tanker om at sætte sig tilbage. Men du skal have nogen at løbe sammen med. Og jeg har skrevet her i min notat, da jeg forberedte mig. Nummer 1. Hvem løber du sammen med? Kristelivet er ikke en sololøb, det er ikke en solovandring. Og jeg anser mange af jer her i aften som ledere, du er kaldet til at lede nogle mennesker. Derfor spørger jeg dig for det første, hvem løber du sammen med? Nu mener jeg ikke kun den fysiske løb, vi snakker om i starten. Hvem vandrer sammen med dig? Hvem kan du dele liv sammen med? Hvem kender om din kampe til at give op? Hvem opmoder du til ikke at give op? Hvem opbunder du til at komme ud og løbe, til at komme og omsætte visionen? Nu nævnte Kasper før, som sådan ligesom sådan, du har selv bare kunne sætte hele ting i gang. Men du ved, der er andre her, der har behov for et skulderklap, som har visionen, som har drømmen om at gøre noget i den her by, i det her land, som ved, hvad Gud har kaldt dem til,
som har allerede sat målet for deres øje, men har behov for nogen, der hæpper på dem, opbunder dem, minder dem omkring kaldet, minder dem omkring det, som Gud har lagt ned til dem. Prøv, vi ikke kalde til at gøre det her alene, vi kalde til at gøre det sammen. Og du er en del af Grow, som ikke bare er en lille lokal gruppe her i Grænsted, som nu mødes, fordi det gør man jo i en frikirke. Jeg ved, jeg har fået et mandat. Jeg ved, jeg har fået en opgave om at gøre noget, som berører hele den her egen, hele det her land, jeg er ud for landets grænser. Jeg ved, at Grow, og især også, jeg har gearet som jeres leder, jeg fuldt gearet helt tilbage fra Skyborg-tiden af. Jeg læste et hæft, du har skrevet en drømmen om en ungdomsvækkelse. Alle de ting, der ligger der, det er jo ikke sådan, at det bare bliver, når vi i Randers. Det er fuldt med dig. Der er nogle ting, der stadig ligger i gearet, ligger i Maria, ligger i det her sted her. Det handler om, at I skal ind på den løbebane, som Gud har for hver eneste en. Jeg kan give dig godt råd i aften. Hvis ikke du ved, hvad din løbebane det er, så find en, der har fundet et mål og løb sammen med ham. Så find en anden, så du kan se, ham eller hende, hun ved, hvor hun går hen. Jeg følger efter. Der vil ske to ting. For det første bliver du besmittet af den tro og begejstring og styrke, der er en, der har fundet sit mål. Og når man det vil også påvirke dig til enten at bakke med, så længe du bare ved, det er vejen frem, indtil at din GPS, indtil du bare ser endnu mere klart, wow, det er jo det her, jeg er kaldet til. Her ved der folk, der løber med her i øjeblikket i Grænsted, gerne vil med omkring ungdomsledelsen og band og ting og sager, fordi du kan mærke omkring Gert, Maria, arbejdet, der sker noget her. Du bliver koblet til, du bliver sådan, der er noget her, jeg gerne vil en del af. Det er helt bevidst. Vision tiltrækker vision. Tro tiltrækker tro. Det er som magnet, der er noget i dig, der mærker, mission og yes. Og vi skal ikke bare synge andre sange, vi skal skrive sange her. Vi skal med til at udgive CD. Vi skal gøre noget, ikke bare. Vi skal ikke bare tage til konference op i andre steder. Der skal være noget i Grænsted. Det her lokale her, begynder at drømme om noget, der er større. Du ved, det er et godt tegn på, at du er det rigtige sted, når sådan nogle tanker, de findes. Det har et formål. Gud vil, du skal besmittes. Du skal løbe nogle mennesker i en periode, indtil han kan sige, løb selv. Find en ny by. Find et nyt land. Find en ny vision, som du skal gøre. Prøv at det her ikke bare en del om at komme her fredag aften. Du har et løb foran dig. Og han siger til dig, ret dit blik imod Jesus. Og når du gør det, så vil du ikke bare sådan himmelvendte øjne og rende rundt til kun sådan små bønnemøder. Så snart du gør det, så vil han åbne dine øjne, så du ser det, som han ser. Nogle så ser kristne, som render rundt og fordømt og kæmper mod synd og har det svært. Og så rejser sig op, og så render de med sammen ud og gør en masse ting og frelser hele verden. Uden at have rettet blik mod Jesus. Uden at have fået hans kærlighed først. Uden at have fået en encounter med ham. Et hjerte til at gå ud. Og så rammer de muren igen, for de gjorde det i egen kraft. Og så kæmper de og rejser sig igen. Og så vi skal ud og gøre noget. Vi skal nå noget. Prøv at stop. Ret dit blik imod Jesus. Lad kærligheden til Jesus opfylde dig. Lad hans vision blive din vision. Og det der sker, det er, at så er det hans passion, der kommer til at drive dig. Det der sker, det er, at du har dit blik rettet mod ham, så åbner han dine øjne, så du ser det, han ser. Dem i Grænsted, så behøver din hjælp. Det der skal ændres i den her regions skolepolitik, det område i Danmark, hvor du i fremtiden skal ind og gøre en forskel, det kan du aldrig se, hvis du gør det i egen kraft. Hvis du går med dig selv og prøver på at række ud og gøre noget, men kobler du på ham, retter dit blik på ham, lad ham åbne dine øjne, så du ser det, han har for dig, så er der et troens mål. Derfor hedder det, han retter dig mod troens mål. Tro, det er noget, du ikke kan putte ind i en boks. Det vil sprænge enhver begrænsning. Du har behov for, at dine øjne bliver åbnet den her aften. Du har også været langt større end dig selv. Langt større end Grow. Langt større end det, du kunne forestille dig. Fordi han har et mål, du skal fuldføre. Amen. Det er godt at stille i aften, men jeg kan se på mange af jeres ansigter. Der er nogen, der virkelig får i øjeblikket sådan en... Det handler ikke om mine ord i øjeblikket, men Helligånden taler til dig i øjeblikket. Han minder dig om ting. Du kan mærke, at der er noget, der rører sig. Du ved udmærket godt, ja, det er sandt. Der er noget i mit liv. Men du har kæmpet meget på det sidste. Du har været som den første linje. Du har været tynget af byrder, tynget af synd, tynget af alle de ting, der prøver for at få dig trukket ned, få blikket ned, ikke op mod ham, men ned, navlebeskuende. Det tænker, om du tænker, okay, hvis jeg bare lige kan tage mig sammen, så er jeg klar igen.
så skal vi på pension næste år. Jeg skal bare lige op over den her kamp, jeg har haft på det sidste. Prøv her. Det er en kort frist. Fordi hvis du kæmper kamp i dig selv, og prøver på i dig selv at rive dig op, og jeg er også klar til tjeneste nu, vi skal også ud og gøre noget. Du kommer til at ramme muren igen. Hvad står der her? Nej, derfor ret din blik imod Jesus. Ret dit blik imod ham. Lad hans kærlighed forvandle dit liv. Lad han komme ind og få lov til at gøre noget på indersiden af dig. Hvis han gør det, så vil han åbne dine øjne, så du ser det, han ser. Så vil han igen minde om den GPS, der er lagt ned i dig, den destination. Så vil han vise dig det, der står her. Han har åbnet en vej. Det er fuldstændig vildt. Før jeg gik og var på syndens vej, fordømmelsens vej, hvor tynget af min egen synd og min egen skyld, så står der her, ret dit blik på ham, for han har åbnet en vej og sat et mål af tro foran hver eneste en. Og det er fuldstændig vildt, på den gamle oversættelse står der, han er både den, der fuldbyrder, så han baner vejen og fuldbyrder i tro. Troens banebryder og fuldender. Så gør det selv. Han vil gerne løbe sammen med dig. Amen. Så jeg tror den aften, at Gud han taler til forskellige af på forskellige måder. Nummer et, der er nogle af jer, der har kæmpet med den her kategori, jeg altid bare oplevet tyngden af din skyld og din skam, og det du er lige kommet op over, og så til rullet ned igen. Det er ikke alle sammen, men nogle af jer oplever igen og igen, og bedst som det går godt, så rammer du muren. Jeg kan sige, at den kamp, den stopper ikke bare efter i aften. Og selvom du får en stærk bøde, og vi kan bede sammen, og lov sammen er god i aften. Og selvom du så beder for en syg, der bliver helbredt. Om 14 kan du ramme muren en gang til. Og du kan være tynget af skyld og skam, for det er sådan en stadig ongoing kamp. Men Jesus, han ved umiddelbart godt det her. Og han siger midt alt det der, ret dit blik, løft dit blik, løft op, se frem. Du ved, når jeg er ude nogle gange at løbe, så har en god løbepartner. Når jeg er ved at køre træt, så løber jeg helt og kigger ned i jorden. Og jeg kigger på mine ben, de er bare så tunge. Og han kan godt mærke på mig, hvis ikke vi snart gør noget ved Søren, så stopper han. Så han siger, Søren, løft dit blik. Se fremad. Ja, vi løber derude, ikke også, ikke? Han ved jo, man godt, der kigger ned, og de folk, du ved, man bliver så fokuseret på det her asfalt, de her tunge skridt, den her lille, lille verden. Men han siger, løft blikket. Se horisonten. Se bjergene, som kommer. Se det der målstreg, som snart er der. Og man samlet kommer op. Det er jo rigtigt. Og du kommer lige op i det rette perspektiv. Du er ikke længere ned af skolen, navnet på skolen. Alt det, der lige omgør min lille verden her, du ser fremad. Det er også åndeligt princip. Du skal have nogle mennesker, du løber sammen med, så du kan minde dig omkring, løft dit blik. Hvis du kæmper meget med tanker, som hele tiden trækker dig ned, del det med nogle mennesker. Og sig, jeg har sådan en behov, for jeg er sådan en type, så nemt lader mig ramme mit sind, og blive mismodig, blive opgivende. Del det med nogen. Sig, jeg behøver din hjælp. Vil du løbe sammen med mig? Når vi mødes i cellegruppen, ikke bare drikke kaffen, spørg, hvordan det går siden sidst. Hvordan vil det gå med de tanker og opgivenhed, du har haft? Lad os bede sammen. Hvad? Ja, jeg vil stå sammen med dig. Og næste gang tanken kommer, og du har haft en dag eller to, det har været svært, og løfter du røret eller sender sms'en til ham og hende, du har committet dig sammen med. Lad os bede sammen. Prøv at høre, hvad der sker. Du kommer til at løbe længere og længere, overvind de der små ting. Og GPS'en bliver styrket omkring visionen for de mål, du skal nå. Og du bliver uovervindelig. Der vil stadig være kamp. Det her skriftet her, hvor der står igen og igen, at vi skal rette vores blik, det kommer stadig til at være en ting, du skal minde dig selv om, indtil du gør her mere. Jamen, hvis jeg bare kunne blive som Jørgen Hylgaard eller andre sådan de der salvede prædikanter, der kan høre fra Gud af, så vil det blive fantastisk. Nej, de har voldsom kamp. Jeg har kendt Jørgen i 25 år, jeg har rejst sammen med ham i 10 år. Stændt den dag i dag, der kæmper han helt vildt over efter et møde. Bliver totalt angrebet med opgivenhed og lyst til at bare lægge det hele fra sig. Prøv her, det er en del af det at være på vej. Og ved du hvad? Velkommen i klubben. Jeg har sat dig fri i aften. Det er normalt at kæmpe med opgivenhed, men det er ikke normalt at give efter. Find nogle løb sammen med. Det er normalt, man kan blive nogle gange få blikket nedad, fordi udfordringen, verdensånd, synden, alt det, som nemt prøver på at trykke dig ned, det er en del af en kultur, vi er en del af. Men det er ikke normalt at blive der som en kristen, som har Guds ånd inde i sig, som har troens ånd inde i sig. Det er ikke normalt at lade sig indhylde og ligge nedad der. Der er det vigtigt, at vi har nogle mennesker omkring os. Come on, stærke krigere. Vi kan nå målet sammen. Kom, rejs dig på ny.
Lad os tilbe sammen i aften. Kom med her til Grow. Vi skal lovsynge sammen. Lovsang er ikke bare sådan tre sparte opbakninger sammen. Det er vigtigt. Vi får rettet vores blik. Vi får tunet ind. Vi får sunget sangene igen. For det gør noget i vores ånd. Det får mit blik skærpet på ny. Det behøver du. Det behøver du, for der er en vision og en drøm omkring dit liv. Nogle drømme og nogle ting, Gud vil, du skal opnå. Der er mennesker i den her by, der er afhængige af, at du får dit løb på plads. Men du med det? Jo, de venter på, at du bliver svaret på det problem, de sidder i. Hvad snakker du om? Ja, der er folk, der kæmper i Grindsted med ting, som Gud har bedt dig om at gøre noget ved. Men så længe du fokuserer på dig selv, er det rigtig svært at gøre noget ved det. Find en at løbe sammen med. Find en at opbunde dig. Find en at sige, vi kan gøre en forskel på den skole, på det område, den ting i vores by, den ting i vores kommune, den ting i vores land. Der er missionslandet, der ligger nede i dig, som venter på at blive talt ud, så nogen kan tage på et teamtur til land. Men det kommer ikke til at ske, før du kommer væk fra dit egen navle, og din egen kom til kortet, rejser om og tænker, jeg er kaldet til mission. Der er et mål foran Gert. Vi skal ikke bare have én team til næste år, vi skal have to ture. For jeg kan bare mærke ind i mig, du ved, hvad sker der hen derovre, dem derovre. Jeg kan mærke, Gud har kaldet os til at nå nationerne. Det er det, vi snakker om. Fjenden gør alt for at tynge dig, så du kan blive nedad og ikke se ret meget. Og Gud gør alt for at løfte dit blik. Se på mig. Jeg har banet en vej. Jeg har åbnet en dør. Jeg har skabt et mål, som du skal nå. Amen. Så den første kategori af mennesker, hvor der er der på tynge, den anden, det er der bare mærker den anden dimension. Om at nå et mål. Om at have nogen løb sammen med. Der ved, Gud har kaldet dig, du ved, jeg er på ret plads. Og jeg venter bare på noget, det bare, jeg kan blive en del af. Det står her. Jeg har åbnet en vej. Jeg har sat et mål. Ret dit blik imod mig, siger Jesus. Så ikke er bange for, at det bliver sådan noget navlebeskuen, for det er det ikke ved Jesus. Og det bliver ikke kun sådan en åndelig oplevelse. Han vil åbne dine øjne, så du ser mennesker, ser behov, ser landene. Sådan er han. Og jeg glæder mig til at følge Grows arbejde i næste 6-12 måneder. Jeg glæder mig til at høre omkring. Jeg er faktisk glad for jeres missionstur. Det er rigtigt, vi har snakket om det flere gange. Helt tilbage til os oppe i Randers. Jeg har da taget den inden for, jeg kommer til at opbundet til at gøre det. Men tingene næste år, der kom to ture herfra. På grund af en eller anden, der bare greb det. Tænk hvis møderne ikke bare blev holdt her med os andre steder rundt. Tænk hvis Grow lige pludselig bare var det navnet er, at det voksede, at det udvoksede det her sted. Fordi nogen tænkte, vi må gøre noget ved det. Så hvis nogen ting sker, så jeg siger, yes, endnu en aften lykkes, fordi jeg får lov til at opmuntre nogle mennesker. Men min ord kan ikke gøre ret meget, hvis ikke det er Jesus og blikket på ham. Så vi rejser op alle sammen nu her og bede sammen. Hvis lovsangeren de kommer frem. Jeg har bare en bøn, og det er, at Helligånden kommer og stadfæste ordet og bekræfte dig. Jeg kan bruge rigtig mange ord, jeg kan sige rigtig mange ting, og nogle gange så må min egen ord bare falde til jorden, for at Herrens ord må stå endnu skarpere og endnu klarere. Men jeg beder og håber og tror til, at der bare er én sætning af det, jeg har sagt i aften, har grebet dit hjerte. Og det var det vidnesbyrd omkring Philip, eller det var det omkring mission, eller det omkring det med at kæmpe igen og igen. Jeg ved ikke, hvad det er. Men der er bare et ord, du kan tage tag i at sige, jeg vil feste mit blik på Jesus. Om ikke andet, så tag det med i aften. Lige meget, hvad du står lige op nu. Glem aldrig, løft dit hoved, hold blikket på ham. Om det stormer, om det går nedad, eller går opad, hvad end, hold dit blik på ham. Og så bed ham om, Jesus, åbne mine øjne, så jeg ser det, du ser. Så jeg ser destinationen, så jeg ser målet. Lad os bare bede Helligånden nu kommer og fortsætte med at gøre arbejde i aften. Han har allerede talt, virket, at han vil fortsætte. Og hvis du vil åbne op for ham nu, så vil han lade ordet få lov til dig og gøre sit virke dig endnu mere. Lad os bare starte med at bede sammen. Helligånden, jeg beder dig, du kommer nu med dit nærvær og taler til hver eneste en. Tak Gud, du har kaldet os til at fuldføre et løb. Ikke i egen kraft, men sammen med dig. Og sammen med andre troende omkring os. Tak fordi du giver mig noget og styrke til endnu en gang at rejse mig op for de ting, som har trykket mig ned.
Hjælp mig til ikke at være navlebeskuende eller indadrettet igen og igen på min egen kom til korthed. Men hjælp hver eneste en til at løfte blikket på ny og se fremad mod dig, Jesus. Lad det her arbejde, Gud, komme til nye højder. Lad det her arbejde sprænge grænser her, fordi vi løfter vores blik imod dig, og vi ser troen og visionen og drømmene forud. Og jeg tager fordi her, der er et fællesskab på det her sted, når en lider, så går vi hen og løfter op. Når en er mismodig, så opmunder vi. Når vi kan mærke, at en er ramt, så styrker vi her, for det bliver et fællesskab på det her sted. Og så beder jeg om dem, der har et kald her, til at være de her pionerer, visionssætter, gå nye mål, være et forbillede for os andre her. Vi taler til drømmene i aften. Helligånden kommer og mind dem om nye visioner, om nye drømme, idéer, der ikke er tænkt, måder at gøre tingene på, vi ikke har gjort før. Gud, det ligger på det her sted. Det ligger nede i folks hjerter. Gud, du allerede har sat destinationen på nye mål. Og Gud, vi kalder det frem den her aften i Jesu Kristi navn. Vi retter vores blik mod dig, Jesus. Du er troens banebryder og fuldender. Vi retter vores blik mod dig, Jesus, som åbner og baner en vej, som leder os til troens mål, fuldendelsen, opfyldelsen af hver eneste vision, der ligger nede over hver enkelt inde på det her sted. I Jesu navn. Lad os bare tilbede, Gud, at du kan lede os tilbedelse. Så beder vi Herren om at hjælpe os nu, hvordan det her møde skal fortsætte og slutte os af. Men have dit fokus på ham. Lad teksten i aften rette dit blik mod ham. Også i tilbedelsen nu. Værsgo, Gud.